det er ikke uden grund, at både pædagoger og læger og sosuer, at de giver lyd fra sig, fordi de er presset hårdt alle sammen. Og derfor vil jeg anbefale byrådet, at når vi sætter os sammen omkring bordet her efter sommerferien, så vil jeg anbefale byrådet, at vi sætter en skattestigning i gang. Borgmester Anker Boye er ved at tage tilløb til at bryde et årtier langt tabu i odenseansk lokalpolitik, da han tirsdag den 12. januar 2016 annoncerede, hvad han selv kaldte en nyhed. Jeg vil gerne, at vi hæver skatten med 1%. Odense har en lav skat i forvejen, derfor har vi mulighed for at hæve den lidt, sådan så vi kunne få gevinsten af en lille skattestigning til at give til de her serviceområder. Men pengene skal kun bruges til børn, unge og ældre, altså daginstitutioner, skoler og ældre. Det er min anbefaling til byrådet, og så håber jeg, at byrådet, at jeg kan skaffe et flertal i byrådet for at lave den her skattestigning. Efter flere år med store sparerunder på basale kommunale velfærdsydelser som ældrepleje, børnepasning og folkeskole, så har der været en stigende kritik fra både ansatte og borgere. Vi kan jo se de her nedskæringer, altså det kommer til at gøre ondt. Det kommer til at gøre ondt på daginstitutionerne, på dagplejen, på skolerne, på det hele. Og det er jo en grotesk situation. Skolebestyrelserne nægtede i 2015 at underskrive budgetterne for det kommende skoleår og udgav en rapport, hvor de redegjorde for konsekvenserne af en folkeskole, der har mistet 25%, svarende til 250 millioner på den årlige drift sammenlignet med 2009-niveau. Der er blevet fyret lærere, der er blevet fjernet særlige funktioner til inklusion og dansk som andet sprog. Der har ikke været råd i mange, mange år til at købe ordentlige nye materialer til skolerne. Vi har ikke råd til at opgradere den digitale situation, så det vil sige, at vi kan ikke levere en undervisning, som er up to date. Så der er rigtig mange ting. Og på daginstitutionsområdet ser det ikke bedre ud. Her har Odense Kommune i årevis haft nogle af landets dårligste normeringer, altså forholdet mellem antallet af børn og voksne i vuggestue, børnehave og skolefritidsordning. Et forhold, der lige om lidt vil blive endnu ringere, når man internt i børne- og ungeforvaltningen gennemfører endnu en spareøvelse. Altså, hele børne- og ungeområdet er jo skidt. Altså, prøv lige at forestille jer, hvordan det er at være alene pædagog med 40 skolebørn, og man skal understøtte en undervisning. Altså, det er jo også skidt. Der kan man jo heller ikke tage fra, selvom at pædagogerne så kommer til at løse opgaven, og det er de kvalificeret til, så er det jo også skidt. På klubberne er det skidt på... Altså, de skal slet ikke tages inden for børne- og ungeområdet, fordi det er udhulet for længst, for mange, mange år siden. Så der, hvor vi har råbt højt i lang tid, og hvor vi har slået sammen med de andre organisationer og forældrene, det er jo at sige, at de er nødt til at kigge i den samlede kommunekasse. Sagde pædagogernes formand Rikke Hundsdal til Odense Rødt den 13. januar og gav udtryk for en bekymring, der har været fremsat gentagende gange de senere år, hvor svaret fra byrådsflertal og borgmesteren igen og igen har været at... Og vi ved alle sammen, hvad det er, der skal til. Der skal flere jobs, og vores erhvervsliv skal forkæles. Lige nu vil vi jo gerne alle sammen give penge til børnene. Også gerne til de ældre, til de unge ledige, og sådan kunne jeg fortsætte. Men vi har ikke de penge lige nu. Men det var dengang, i dag i januar 2016... siger borgmester Anker Boye. I lyset af, at vi nu i en årrække har måttet reducere, og vi har dygtige, veluddannede medarbejdere, som også har taget det ansvar på sig, at de har prøvet på, om de kan få givet en bedre service for de færre ressourcer, de også får til rådighed. Det er ligesom et stort skib, du sejler, og vi har lagt kursen for det, og det er den rigtige kurs, vi har. Vi kan se, at byen begynder at udvikle sig, men inden vi får value for money der, så går der altså noget tid. Og derfor vil jeg i dag også godt sende det signal, at nu er silken slidt så tynd, og vores mandskab i den store båd, der roer hver eneste dag og gør deres arbejde godt, de har fået så mange valper på fingrene, og de er ved at være slidt op og være trætte, at vi er nødt til at gøre noget andet. Derfor er mit budskab, og det sender jeg ud i dag, til byrådet, at min anbefaling til byrådet er, at vi nu ikke længere kan slide hårdere på vores medarbejdere, eller presse den service, vi giver vores borgere, hverken i daginstitutioner, i skoler eller over for de ældre.
Og derfor vil jeg anbefale byrådet, at når vi sætter os sammen omkring bordet her efter sommerferien, så vil jeg anbefale byrådet, at vi sætter en skattestigning i gang, og jeg vil gerne, at vi hæver skatten med 1%. Odense har en lav skat i forvejen, derfor har vi mulighed for at hæve den lidt, sådan så vi kunne få gevinsten af en lille skattestigning til at give til de her serviceområder. Men pengene skal kun bruges til børn, unge og ældre, altså daginstitutioner, skoler og ældre. Helt konkret foreslår Anker Bøje, at Odense, der har den laveste skatteprocent på Fyn, hæver kommuneskatten fra de nuværende 24,5 til 25,5%. Et forslag, der i første omgang kræver et flertal i et byråd, der har tradition for brede forlig, når det handler om de overordnede økonomiske rammer, som budgetter og skatteprocenter. Og så håber jeg, at byrådet, at jeg kan skaffe et flertal i byrådet for at lave den her skattestigning. Udfordringen er, at vi kan ikke bare tage 1% en dag, altså på en gang, fordi også her er vi bundet ind af stramme aftaler over for Christiansborg. Hvis vi hæver skatten for meget, så får vi sanktioner, både individuelt som kommune, men også kollektivt som kommuner. Det kan vi ikke risikere. Vi skal ikke sende flere penge derovre, de har fået rigeligt af vores penge. Men vi kan gå ind, og så kan vi signalere nu til Christiansborg og KL, at Odense vil gerne have en skattestigning på 1%. Måske kan vi ikke få den på én gang, men måske kan vi tage den over et par gange eller flere, så lave sådan en trappestige. Og i takt med, at vi får den trappestige til at køre og får flere penge i kassen, så kan vi putte det ind til børnene og til de unge og til de ældre. Det synes jeg, de fortjener, både vores medarbejdere, men så sandelig også vores borgere og dem, vi behandler og betjener hver eneste dag. Så det er min anbefaling i dag til byrådet, og jeg håber, jeg kan få flertal for det, og hvis jeg kan det, så vil jeg sætte den i gang til efteråret. Og hvad siger så de øvrige partier i Odense Byråd? Enhedslistens Brian Nielsen skriver, at han er glad for Ankers kovending, og glædeligt, at pengene skal gå til velfærd, børn, unge og ældre. SF er også med. Ine Mørk siger, at SF er åbne for alle muligheder for at undgå flere besparelser på børn- og ungeområdet, også en skattestigning. Den radikale børn- og ungerådmand Susanne Kvorli Larsen skriver, at det er en god og solid løsning, og at skatteprocenten er lav i Odense, og selv med en skattestigning på 1%, er det den laveste på Fyn. Men anderledes afvisende er de borgerlige blå blok. Dansk Folkepartis Pernille Bendiksen skriver til Odense Rødt, at nej, Danmark har verdens højeste skattetryk, enten er vi forkælet eller bruger vores midler forkert. Den konservative Sten Møller siger kort og godt, nej tak til skattestigning fra vores side. Og hos Venstre er Jane Jekin lige så afvisende. Vi vil ikke deltage i at hente flere penge op af borgernes lommer. Et standpunkt, der følges op af Bo Liebergren, der i Fyns Stiftstidende er citeret for, at det her er et farvel til det brede samarbejde. Hvis skattestigninger er udgangspunktet, så vil Venstre ikke være med i næste budgetforlig. Altså, jeg går jo altid efter brede flertal, men det, vi er udsat for nu, når vi i her i 4-5 år har måttet presse vores medarbejdere så hårdt, fordi vi ikke har haft penge til det. Vi har reduceret meget, vi har udsat dem for et hårdt slid, og de er presset i bunden. Så er det vigtigt, at vi giver dem det signal nu. Vi vil gerne prøve, om vi kan hjælpe. Og en af måden, vi kan gøre det på, det er den her. Og det vil jeg gerne komme med på. Når jeg sender det signal, og jeg også siger, at jeg håber, at jeg kan få flertal for det, så siger jeg også til, mig, til borgerne i byen, så vil jeg gå med det flertal, jeg kan få. Jeg håber, det bliver et bredt flertal. Og jeg kan godt forestille, at nogen vil reagere på det på forskellige vis. Men jeg beder dem om at tænke sig om. Fordi hvis vi med et flertal laver sådan en trappestige, og får de 300 millioner kroner ind til en bedre service, det er der også en skilling, der kan hjælpe noget på de områder her. Så vil jeg anbefale de partier, som måske umiddelbart ikke kunne sige, se sig ind i en skattestigning. Tænk jer lige om, det kunne være måske meget fornuftigt at være med inde ved bordet, når vi skal fordele økonomi til børn, unge og ældre. Som nævnt, så har der i årtier været tradition for brede budgetforlig i Odense Byråd, hvor det også i mange år har været tæt på forbudt at tale om skattestigninger. Og spørgsmålet er, om Anker Bøje, der plejer at omtale sig selv som hele byens borgmester, kan leve med en smal budgetaftale, hvor det kun er et flertal på 15 mod 14, der siger ja til, at Odense skal gå til KL og regeringen med en ansøgning om at få lov til at sætte skatten op.
Og derfor vil jeg opfordre byrådet til lige at tænke grundigt over det her. Og det er også derfor, jeg kommer med det nu. Lige så har man tid til at tænke over det, inden vi mødes igen efter sommerferien og kigger ned i kassen. Hvad er der? Hvad kan vi få? En lille skattestigning. Hvad kan vi give af service til børn, unge og ældre? Det er min anbefaling. Og jeg håber sådan set, at når man reflekterer over det og tænker over det, at så kommer man med i den sidste ende. Men det må jeg se. Men jeg er parat til at gå med det flertal, der måtte være.